kan de andre så. Nej, han er forkørt. Han vil stadig bare væk, når vi er klar. Ja. Nu holder den samme dæk på, eller er det ved jo lidt? Nej, vi har sat racingdæk på. Er det det? Det er bare nogen, der har skåret lidt i. Ja, ja. Det er sådan bløde nu. Ja. Det er det regnværsdæk. No. Og helt sort derinde på op ad kanten derinde. Men hvis man så ryger ud, ja, så er det vel ikke så godt. Det er ligesom at køre på is, så. Ja. Du tror ikke, at du glemte det endnu, hva'? Nej, det er ikke. Er det første løb, du er ude at køre i år? Yeah.
Bangkok-model. Det er jo på fest, bare. Samtidig som Jan Mortensen.